Hej, jeg hedder Christina Klastrup, og jeg er mentaltræner. Mentaltræning, det handler om at give dig kontrollen tilbage over dit liv. De fleste mennesker bliver styret af gamle tankemønstre og automatiske reaktioner, som skaber stress, angst, overtænkning og uro. Med mentaltræning, der lærer du at ændre præcis det, ikke ved at gå tilbage i fortiden, men ved at skabe forandring her og nu. Når du træner hos mig, så får du mentale værktøjer hver eneste uge, og det er målrettede værktøjer, der gør en kæmpe forskel. For det er gentagelsen og anvendelsen af de rigtige teknikker, der ændrer hjernen. De neurale stier, der før kørte dig fast i bekymringer og negative tanker, de bliver erstattet af nye og stærkere og sundere spor. Og det er her transformationen den sker. Med mentaltræning, der får du ro i kroppen, du får mere energi, du får en indre styrke, som gør det lettere at vælge det, der er godt for dig. Du begynder at mærke, at dine tanker arbejder med dig, i stedet for imod dig. Og hvorfor skal du så vælge at give dig selv det her? Jamen det skal du, fordi du fortjener et liv med meget mere energi, meget mere glæde og langt mindre mental støj. Og fordi du faktisk kan ændre dit liv. Et værktøj og et skridt ad gangen. Hvis du er klar til at starte en ny retning i dit mindset, så er jeg klar til at hjælpe dig i mål.